Jeg hedder Toge Andersen, og jeg er afdelingsleder ved Alfa Laval i Aalborg. Og så er jeg uddannet maskinmester fra Martech, hvor jeg dimitterede i juni 2019. Min stilling det er manager for Order Engineering CAT, men det er en afdelingslederstilling, hvor vi laver alt mekanisk projektrelateret. Og så laver vi også design til nyudvikling af vores produkter. Hos Alfa Laval arbejder vi meget med grøn omstilling, og man kan sige, at det er sådan på flere ben. Vi har selvfølgelig både udviklingen af vores nye produkter, som skal være CO2-neutrale osv. Og så egentlig også vores sites skal være CO2-neutrale. Vi skal være CO2-neutrale i 2030. Dem, jeg har ansvar for i min afdeling, det er primært produktionsteknologer og ingeniører og en enkelt maskinmester. Og det er måske ikke sådan lige den klassiske maskinmesterstilling, og det er jo ikke, man bruger ikke nødvendigvis så meget i dagligdagen, men maskinmesteren har ligesom været det, der har givet adgangen til at både komme ind i Alfa Laval, og så også kan man sige, egentlig til jobbet, med at man har sådan en bred teknisk baggrund. Den her praksisnære og virkelighedsnære tilgang, der er på uddannelsen, den kan jeg så også bruge den dag i dag, fordi jeg kan relatere nogle af de problemstillinger, vi har været sat over for på uddannelsen. Dem kan jeg ligesom relatere ind i, når jeg har nogle problemstillinger på mit job. Og det er lige meget, om det er teknisk, eller om det er noget helt andet. Inden jeg startede på Martech, der havde jeg en STX. De ting, det gav mig, som var positive, det var, at jeg var sådan god til det boglige, og var vant til at lave opgaver og skrive afleveringer og den slags. Og man kan sige, at det, der måske var det, der gjorde det lidt svært, det var, at man manglede meget det praksisnær, hvor dem, der kom med en håndværksmæssig baggrund, de kunne relatere teorien til det, de egentlig havde oplevet ude i virkeligheden i forvejen. Hvor jeg måske mere bare kunne relatere generelt til teori, men ikke så meget havde den der virkelighedsbaggrund. Men altså det der med, at man både havde, kan man sige, boglig baggrund og håndværksmæssig baggrund. Det gav jo en god dynamik i hverdagen, og man ligesom kunne lære hinanden, og man også var nogle forskellige personlighedstyper på uddannelsen. Og det er jo faktisk også noget af det, jeg bruger i dag i det job, jeg har nu, hvor jeg er afdelingsleder, at det her med ligesom, der er forskellige typer af personer, som har forskellige kompetencer, som man så ligesom skal prøve at finde de bedste kompetencer frem i folk, kan man sige, og sådan også tilpas til, hvordan de forskellige de ser på tingene. På studiet der gav det selvfølgelig det, at når vi blev stillet over for en eller anden problemstilling, så dem med den håndværksmæssige baggrund, de kunne typisk komme og sige, at det er sådan her, det er i virkeligheden. Og dem med den boglige kunne bidrage til, hvordan får vi så det omsat til noget, vi kan skrive ned i en opgave for eksempel.